Hej, og velkommen. Og hej, Finn. Hej, Snapper. Og tak fordi, at jeg måtte komme på besøg her i kirken. Men du er da velkommen. Tak, men der er altså noget, jeg bliver nødt til at spørge om lige med det samme. Lige med det samme? Ja, jamen, fordi, så spørg da. Hvordan kan det være, at man godt må male på væggene i den her kirke? Er der nogen, der tegner på væggene? Ja, har du opdaget det? Hvad mener du med det? Kan du ikke se, der er klatmalerier overalt? Åh, det er også rigtigt. Der er nogen, der har fået lov til at male. Vil du gerne have lov til det? Ja, det vil jeg gerne. Jeg er god til at tegne huse og flag. Det må du ikke, Snapper. Må jeg ikke? Nej, fordi der er fyldt med tegninger allerede. Hvorfor er der så nogen andre, der godt måtte det? Fordi der er nogen, der har fået lov engang, og så fordi de var gode til at tegne historier om Gud og Jesus, så man kunne have noget at kigge på, mens man var i kirke. Åh, ligesom sådan en slags tegneserie? Ligesom en slags tegneserie, ja. Ja. Så kunne man sidde og kigge, mens præsten snakkede, og nogle gange snakkede præsten om billederne også. Gjorde han det? Ja, og det gør han stadigvæk. Mm. Ja, det er rigtig dejligt at kunne se nogle historier, hvis nu præsten taler alt for længe. Du ved, præster, de kan godt lide at snakke, ikke? Åh, jeg har prøvet nogle gange at være noget, hvor jeg... Der kan du bare se. Lidt træt. Og så er det rigtig godt, at man har noget at kigge på op i loftet. Og så er det nogle helt bestemte billeder, dem der er op. De handler om vores Bibel og Gud og Jesus. Alle sammen. Ja, sådan klatmalerier om Gud? Klatmalerier? De hedder kalkmalerier. Nå, kalk. Kalkmalerier, fordi de er malet på kalk, ja. Ja, da du kan se alle de fine farver, der er deroppe, ikke? Altså, nu siger du fine farver. Jeg synes faktisk kun, der er sådan 3-4 forskellige, der er hverken blå eller grøn. Der er nogle farver, som ikke er der, fordi de er så dyre, eller var så dyre dengang. Nå. Ja, men der er nogle fine farver, nogle fine tegninger. Der er jo for eksempel der, hvor Jesus bliver født. Har du fundet det? Er der det? Ja, det er der, hvis du kigger lige derop. Ved du, kan du... Ja, kan du huske, hvor det var henne? Nu skal jeg lige pege det op. Ja, se. Det var jo en stald. Det er nemlig en stald. Med nogle dyr. Og kan du huske, hvor stallen lå henne? Ja, den lå i en by, der hed Bethlehem. Bethlehem, ja. Bethlehem hedder den rigtigt. Bethlehem. Og den er lige her. Nå ja. Ja, og der er også hans mor Maria. Det er nemlig mor Maria. Nå. Og Josef er ved siden af, og alle dyrene. Og kan du se, hvem det er, der er kommet der? Åh, det er de der... Det er de der dronninger. Nej, konger, mener jeg. Det er de hellige tre konger. Det er nemlig rigtigt. Det er kongerne. Du er da rigtig god til det der med bibelhistorie, Snapper. Og det er de hellige tre konger, som kommer og besøger. Kan du se den lille Jesus? Han sidder der på skødet. Nå, hvad er nuttet? Ja, ja. Og der er også en stjerne. Ej, den er da ved at falde ned. Ja, men det var fordi, nu havde den gjort det, den skulle. Fortalt de vise mænd og de hellige tre konger, hvor de skulle gå hen. Og så kan den godt lige ploppe ned. Så kan den godt lige ploppe ned, ja. Ja. Der er så mange ting, man kan i sådan nogle kalkmalerier. Gode tegneserier, siger jeg bare. Snapper, du får altså ikke lov til at male nogen? Nej. Men må jeg så tegne noget på noget af det papir, du har liggende ude ved legetøjet bagefter? Det kan du tro, og der må du også bruge blå og grøn. Yeah! Ja, det må du nemlig. Juhu! Hvor heldig kan man være? Ja, så heldig. Det er godt, Snapper.